I mit arbejde med børn, det er både danske børn og børn fra andre europæiske lande, har jeg opdaget, at mange af dem ikke har nogen idé om, hvor tingene, råvarerne, vi bruger i hverdagen, kommer fra. De kender ikke til de livscykluser, der er her i livet. De kender ikke til det at udnytte råvaren 100%, og de kender slet ikke til genbrug. Jeg synes, det kunne være spændende at gøre børnene mere bevidste om, hvad livscyklus er, hvordan det hele fungerer her i verden, og hvordan man måske i sidste ende kan genbruge det. Jeg er i tankerne, at Det Gule Hus her skal være udgangspunktet for at udforske, lære og arbejde kreativt. I Det Gule Hus er der et sløjtværksted, en systue og et køkken. Udenfor er huset et bålsted, en hønsegård og køkkenhave. Det Gule Hus får besøg af 3 børn i alderen 7-9 år, som i hver udsendelse skal være med til at lære at producere og udvikle ting. I Det Gule Hus følger vi årstiden. Et eksempel på det, og hvad jeg mener, har jeg lavet denne tegning. Om sommeren skal vi købe kyllinger på et marked. De får lov til at være i vores udendørs hønsegård. I et af de senere programmer skal vi følge kyllingens udvikling til at blive en stor høne, og det at den kan lægge æg nu. Så skal vi snakke om, hvad økologi er, og hvad økologiske æg er, og hvad de kan bruges til. Her tænker jeg naturligvis på, at vi i køkkenet skal lave en form for ret. Lad os sige æggekage. Dertil kan man lave et specielt program, hvor man har påsketema og bruger hønses æg til påskepynt. I et senere program, lad os sige sådan cirka et år efter, skal vi se på, hvor store hønsene er blevet. Vi skal snakke om, hvordan den høne, der går i gården, bliver til lørdagskyllingen, der står inde på middagsbordet. Derudover skal vi se, hvad de kan bruge deres fjer til. Vi kunne eventuelt farve dem og bruge dem til at lave indianerbånd med, eller vi kunne have et påsketema. Et andet eksempel kunne være, at vi fylder nogle kartoffelspirer. Om vinteren skal vi plante vores kartoffelspirer i vores lille bed, som er inde i vores hjemmelavede minidrivhus inde i Det Gule Hus. Om foråret skal de plantes ud i køkkenhaven, og i et senere program skal vi se deres udvikling fra at være små spirer til at blive til kartofler, og vi skal grave dem op. Så skal vi lave en ret, for eksempel, lad os sige kartoffelsalat med frikadeller, eller måske chips. Som et eksempel til, hvordan man kan bruge kartoffel til noget kreativt, så tænker jeg, at man kunne lave kartoffeltryk. Jeg tænker, at hver af de børn, der er på besøg den dag, får deres helt egen t-shirt og får lov til at designe den med kartoffeltryk. Det her er bare 2 eksempler på, hvad der kunne foregå i Det Gule Hus. Jeg har en idé om, at det kunne være spændende og kreativt for de små børn, men jeg tænker også, at voksne måske kunne finde inspiration til den travle hverdag. Det kunne på samme måde lære børnene om, hvordan livet hænger sammen. De livscykluser, der er for de enkelte ting, som vi bruger i hverdagen. Det at udnytte det 100%, og det at genbruge det.